Goddag, Mads Hartvig Jensen fra Jensen Grill. Vi skal lave en lidt utraditionel dyrekølle i dag. Vi udbener en kølle, og så skærer vi det ud i nogle passende stykker, snitter dem op, putter pesto ind i og snører bacon omkring. Så jeg vil starte med at udbene kølen. Når vi skærer ud, så skal vi lige finde ud af, hvor benet er. Og det er sådan set bare at prøve at få nogle meget reelle stykker ud af det her. Og en lille skarp kniv er det letteste. Lige så kan man komme ind og skære rundt om. Så skal vi have tingene på grillen. Og i dag har vi stillet kulbakkerne ud i siden, så vi skal se at få tændt på vores gas her, så vi kan... Og så går der 10 minutter, så er vi klar til at grille. Vi har lidt nye kartofler, som er forkogt. Dem giver vi lidt olie, så skal vi grille dem. Så laver vi sådan lidt hakket grønt, og det er fine lysgrønne bøgeblade, det er lidt ramsløg, og så nogle små mælkebøtteskud, så blander vi det hele sammen bagefter. Jeg skal vise jer, hvordan man meget nemt laver lidt grillet rødløg. Man tager løgene og skærer dem ud, lidt salt og peber og lidt oliekog. Så er grillen ved at være klar. Vi slukker for gassen, fordi vi har rigeligt med varme i vores kul. Kartoflerne laver jeg ofte herinde i midten, fordi så kan jeg bedre styre det. Og de er jo forkogt, så de skal jo sådan set bare lige have en grillet overflade. Nu er de jo sådan set grillet af. Nu skal de bare lige komme til at passe med de gennemstegt. Så er vores kød færdig. Det er jo som det altid er med vildt, at man skal ikke give vildt for meget. Fordi så bliver det tørt. Kartoflerne er også færdige, og løgene er færdige, og vi tager det hele af. Så er vi klar til at putte kartoflerne op i vores ramsløg, mælkebøtte og snittet bøgeblad. Og så trykker vi løgene ned i og blander det sammen. Så anretter vi. Vi har vores skvallerkål og ramsløgdressing. Nu lavede vi den med rød pesto og grøn pesto, så hvis nu vi tager et stykke af hver, så kan man ligesom se. Man kigger ind igennem her, det er helt perfekt tilberedt. Og så har vi vores kartofler. Og så laver vi en lille klat dressing her. Så er der kun at sige, velbekomme.